Velkommen tilbage. Vi har lige 10 minutter. Vi har 10 minutter, inden min mad er færdig. Der er det ikke. Vi har ikke for tid. Jeg kigger på actionkamera. Det er helt oppe i version, dit Osmo nummer 4. Så der er GoPro nummer 12. Man kan også købe køb nummer 9, 10 og 11. 12. Man kan også købe nummer 3. Og den der Osmo 3. Så jeg vil uploade det sidste video. Jeg har vasket tøj. Puttet tøj i tørretromlen. Jeg kan huske at syge til Lille. Så har lige været i brusen. Efter noget dato til på mad, der var ikke noget billigt. Så en Lidl. Jeg købte en dåse tun i brusen til 11,5. Tun i solsikkeolie, sådan en. Det kan man godt spise bare på sådan noget kajris. Så er vi lugen og lugen frikadeller og det der sovs. Ris. Så et luk varme ud. Så det her, det er altså, det er sådan Osmo Action nummer 1. Det er version nummer 1. Så det er ikke særlig godt, fordi det er ligesom at være nærsynet. Der kan ikke rigtig, der kan ikke filme tekst og sådan noget. Det er sådan grumset og sådan. Så jeg bare prøver at nu på 2.900 af min YouTube-penge kom der nu. Men jeg skal spore 1.000 kroner til sådan en åndssvag, har jeg udskudt det mange måneder. Nu til at købe det nu. Nu til at købe sådan en åndssvag harddisk. 5.000 GB, jeg har udskudt det et par måneder nu. Og min gamle mor skal have en tank for benzin, og hun har snart fødselsdag. Så hun skal 7-8-900 kroner eller 1.000 kroner, så er jeg kun 1.400 tilbage i april måske. Jeg skal også bruge 500 af de der YouTube-penge til mad til og ting og sager, jeg skal bruge i april måned. Så jeg synes, det lyder godt, det der GoPro her. Det kan ofte stå der 2,5 time, kan du optage med, hvis man optager det der, som jeg plejer at optage, det der 1060p, tror jeg det hedder. Med 30 frames FPV. Så det er sådan et GoPro nummer 12. Og der kan man få alt muligt, sugekop og alt muligt tilbehør. Også mange af de der subpadboard, de har sådan nogle holder der. Sådan at man kan sætte det på. Så det er version 12. Så jeg ligger og læser på, de har sådan noget billedstabilisering, som hedder Hypersmooth version 6.0. Men den der GoPro nummer 9 har kun 3.0, så man får altså også en nyere generation, man får. Det skulle være bedre batteri administrering af batteri. Andre nye funktioner om totalt redesign strømstyringssystem for at forbedre termisk ydeevne og op til 2 gange længere drifttid. Så de har lavet noget med batteriet, så det er nok et meget robust kamera,
vandtæt ned til 10 meter. Det siger, man kan svømme rundt, dykke lidt rundt med og rundt i regnvejr og sådan. Den kan du se, om du står 2,5 times optagelse ved 1080p, 30 frames, det er det, jeg plejer at optage. 2,5 time, det er så lang tid, det er 60, det er 60 plus 60, det er 120 plus 30, det er 150 minutter. Jeg tror nu også, at den anden kant, den kan jeg så også, den der kan jeg så også, jeg ved ikke om den optager 150 minutter, den der. Det er den der, og små aksen her, nummer 4 udgave. Så den er lidt billigere. Koster 2.600 kroner, den anden koster 650 kroner mere. Så du kan se, at jeg godt har købt den her for min YouTube-pengsning. Der står ikke så meget, men det kan man finde. Jeg har DJI. Det er så DR, Danmarks Radio. Det er DJI. Jamen, jeg har DJI et eller andet sted der. Heroppe. Der er det faktisk her. Så det er det der DJI her. Så det vil jeg finde deres kamera Osmo Action der. Nummer 4. Så det vil jeg 150 minutter. 150 minutter, det er jo så også 2,5 time. Den stiger low light. Nej, det kan gøre det 160. Det er så 2 timer og 40 minutter. Den er frostsikker batteri. Det er også noget med, at hvis du bare lader den her op, så 10 minutter kvarter. Den lader helt vildt hurtigt op. Den har ultra med bred vidvinkel på. 18 meter vandtæt. Det tror jeg nok ikke. Nej, jeg tror ikke, du skal dykke ned på 18 meter med den der. Så det er i hvert fald meget bedre end det, jeg har nu. Det her. 160 minutter. Ja, det er 2 timer og 40 minutter. Så det er noget, det skal aktiveres også. Man kan ikke bare tænde sådan et. Skal aktiveres. Jeg tror ikke, du skal dykke ned 18 meter på den der. Se bare på 20 minutter. Kan da bare på 20 minutter fortære opladeren helt vildt lang tid. 2,5 time, det kan den også. Så kan du oplade til 80% på 18 minutter. Jeg synes, du har sådan et powerbank i lommen der, med sådan en ledning på. Og lige lader den op der, så kan du optage den sådan en hel dag. Står der ikke, det er, tror de 500 og 200 og ved, mange gigabyte mikrokonsuskort, mange plads. Om den er det 256 eller 500 gigabyte, den understøtter. Så den kan alle mulige ting. Man kan bruge sådan en til brystkassen. Så man bare vader rundt. Ting. Det kan man altså også få til GoPro. Få den på sin cykel. Sådan en, der holder der til cykel.
et stykke, hvad og skal vise, hvor mange gigabyte hukommelseskort. Ned til minus 20 grader. Nej, der står ikke hvor stort hukommelseskort. Lad os lukke den der. Så skal vi selvfølgelig også have GoPro. Jeg ved ikke, om der er sådan en yderligere specifikationer. Jeg forstår ikke, hvor mange gigabyte, om det er 256 eller 500, du skulle der om hukommelseskort. Det kan godt være, 512 gigabyte. Så er vi at kigge på her. Jeg fandt sådan et gammel GoPro. Det går på GoPro 4 til 200 kroner. Den der GoPro her, nummer 3. Den der. Så, jeg kan ikke bare, jeg tror, jeg måske tænke på, måske man kan få, det lige at kigge efter, om man kan få snap. Til under 1000 kroner, så 700-800 kroner, man får en GoPro nummer 6-7-8 stykker eller sådan. Så er vi oppe i 500 kroner. Så der er en GoPro nummer 4. Der står pixel file display. Jeg tror, det er for low. Så jeg tror, det er for lavt. Det er for lavt nummer der. Det kan godt være, den er fint nok. GoPro nummer 4. Så fordi jeg åbner den op. Vi vil ikke filme folk. Vi åbner den op. Så det er 800 kroner. GoPro nummer 4. Så jeg tror, det er for lavt nummer. GoPro nummer 4 med en oplader. Så jeg tror, det er for lavt. Fungerer perfekt pixelfejl i display. Det er for lavt skrab, det er 7-8 stykker, tror jeg. I don't know. Nå, min venner. Kameraen, jeg skal også være spise, så. Jeg er ved at lave mad og så. Og det er nummer 4. Også nummer 4 med udstyr. 900 kroner. Det er sådan en der. GoPro nummer 4 med alt muligt udstyr. Med sådan en til brystkassen og håndtag. Det lyder, der er bedre. Altså, jeg skal bare bruge til optag i 1080 bit, det ved jeg ikke. Så også en kasse. Så 900 kroner. Jeg tror, den skal op. Så højere nummer. Så du skal også spise. Så det er så en 4.
til GoPro nummer 9. Og den er så ikke, han har ikke en nem idé, hvad vi så, så jeg har ikke lyst til at, at overføre penge til folk, der ikke er mit idé. Den nummer 7, mand, den er heller ikke nemlig det er verificeret. Ja, så er oppe i 2.000 kroner. Så er vi oppe i 2.000. Det er det der, altså man lægger overfører flere tusind til fremmede mennesker. Så det er nummer 3 til 2.000, så du bare sikker på, den der koster 2.600. Købe sådan en gammel GoPro 7-1800 kroner, så jeg kan få sådan en Osmos Splinter nye, sådan en 2600. Så det vil jeg lige lukke for en skotsnup. Så det går bare, at jeg skulle købe sådan en